Hvis I ikke sender et screenshot, Vi havde på et tidspunkt en ansat ved navn Amela, som hvad man siger, havde et meget stort idol inden for online markedsføring, eller inden for e-mail markedsføring mere generelt. Og man siger, havde lidt nogle struggles med at skulle skrive til hende, ja, eller altså, tage kontakt til hende. vi sad over en fredagsøl, og hun snakkede helt vildt meget om, at hun var meget oppe at køre over, at hun havde sendt hende en e-mail. For tak for, at hun havde købt hendes bog eller et eller andet. Ja, og vi var bare sådan lidt, hvorfor spørger du ikke bare, om I kan drikke en kop kaffe? Og det ledte så lige pludselig til, at så, ja, det kan du fortælle, at vi skulle lige pludselig udfordre os selv lidt. Ja, fordi hun synes, det var meget grænseoverskridende der med at skrive til sit idol, om skal vi ikke tage en kop kaffe en dag. Så vi var sådan lidt, hvad så hvis vi også gør det? Ja. Så vi sagde bare til hende, nemt, det kan vi sagtens klare. Altså, jeg skrev til Morten Ræsen, fordi jeg synes, hans nye iværksætterpodcast, den er god. Skud ud til Morten, hvis du ser med. Kom ind og vær med. Det bliver fucking sjovt. Jeg tager faktisk lige tråden, fordi at, jeg skulle lave skud ud til Morten. Og jeg skrev til Morten Ræsen og spurgte, om han ville drikke kaffe. Det var det, jeg gjorde. Og jeg skrev til Jesper Buch for at høre, om han havde lyst til at drikke en kop kaffe. Og man siger, det samme gælder i øvrigt for dig, Jesper. Jesper, du kommer bare ind. Vi har altid kamera klar, hvis du kommer, Jesper. Bare kom. Det, der så skete desværre i begge tilfælde, det var, der er ingen, der har lyst til at drikke kaffe med os to. Nej, de har ikke tid, tror jeg. Eller det er i hvert fald det, de sagde. Ja. Sådan er gamet jo. Men pointen med den her historie her, det er egentlig bare, du skal da være bange for at spørge. Bare spørg. Og forresten, velkommen til Venture. I dag skal vi snakke om, hvorfor det ikke er farligt at spørge folk om ting. Fordi du når aldrig nogen vegne, hvis du ikke spørger. Hvis du vil sælge noget, så skal du sende en e-mail, du skal ringe, du skal skrive til nogen. Du bliver nødt til at kontakte folk. Så derfor så skal du ikke have den der berøringsangst overfor at bare trykke send på en e-mail. For det værste, der kan ske, det er, at de siger nej, og så er du bare, hvor du var før. Der sker ingenting ved det. Og det, at vi fik nej af Morten Ræsen og Jesper Buch til at drikke kaffe, jamen, det gjorde jo ikke noget dårligt for os. Til gengæld havde de sagt ja, så havde det været mega fedt, så vi kunne egentlig kun vinde. Og det er egentlig det, vi prøvede at lære vores medarbejdere på det tidspunkt. Og jeg tror, det er egentlig det kræver, hvis man skal have succes som iværksætter også, fordi nogle gange så kræver det, at man har det der mod til at gøre det ekstraordinære, som andre ikke gør, som andre tænker, det kan man da ikke bare. Fordi hvis du gør nogle af de ting, så på et eller andet tidspunkt, så var det noget, der ville falde ud til din fordel. Og det kan eksempelvis være, hvis vi fik lov til at mødes med en af de her to personer, som måske kunne enten hjælpe os på en eller anden måde, eller som i hvert fald kunne give os et drive, fordi det er nogen, vi ser op til. Ja, lige præcis. Men det er bare ekstremt vigtigt. Altså nærmest i hele livet, at hvis du vil have noget, så prøv at få fat i det. Gør noget for det. Hvis ikke du gør noget for det, så sker der aldrig noget fedt i dit liv. Og var det vores korte, spontane episode af Venture, der handler om, at du skal ikke være bange for at gøre nogle ting. Så vores udfordring fra i dag er, at du går ud og skriver til den person, som du ser mest op til. Bare en hurtig mail. Spørg, om vi vil mødes til en kop kaffe, eller på en café, eller hvad det nu er. Nej, det er fucking fedt. Og ved du hvad? Så det I skal gøre, det er, at I skal alle sammen tage et screenshot af den mail, I har sendt som bevis, og så skal I sende den til enten Kasper og jeg. Det er kasper@seo-service.dk, og det er Markus med c /seo-service.dk. Og så tror jeg bare, vi giver sgu et eller andet fedt til alle dem, der sender os et screenshot. Og som et bevis på, at vi har gjort det her, så kan vi godt lige lægge et screenshot af vores mail til vores idoler ned i kommentarfeltet. Ja, det smider vi ind på SEO Services Facebook-side. Go! Hvis I ikke sender et screenshot, så er jeg altså nogle tabere.